fra Thisted Bryghus. Her er vi på 5,8%. Alkohol. Alfred fik Alfred, du er ikke med i billedet. Alfred, han er tilbage igen. Jeg er tilbage igen. Han skulle lige puste. Han skulle lige ned i humør. Skål. Skulle ned i humør. Godt. Så er det en lille Ikke så sådan der ud, det mener jeg. Hvis du brækker det på mig, okay. Det bliver faktisk lidt tur. Så jeg kan ikke. Det kan jeg heller ikke. Ej, men du kan prutte til gengæld. Kan det blive taget en udfordring? Jeg kan godt lige starte en udfordring, så I drikker bare en øl, og så lige bagefter slår du en kæmpe skid. Sådan det går trykket derovre. Okay. Lidt og lidt trykket. Nå, jeg starter lige med den her fætter her, fordi jeg kan ikke, jeg skal lige vente på de to. Hvor mange procent var det? 5 eller andet. Jeg kan ikke læse det sidste ord. Hvad er det der? 5,8. Nej, det mener jeg. Det var den første, jeg skrev. Du kan bare lade være med at tegne så dårligt. Vil du helst bedre med hej eller sygt eller bunden med? En genstand. Nå. Ja, jeg har fået Sut Philips pæk eller bunden en genstand. Hvem er det, der har skrevet den? Er det dig? En røver, mand. Jeg kan godt lide, at der begynder at komme valgmuligheder. Det er jo svært at vælge, om jeg skal sutte pæk eller om jeg skal bunde. Du kan begge. Du kan gøre begge. Det er der står ikke. Nej, der står faktisk eller. Der står eller, så jeg kan ikke vælge begge. Så er det en rum, hvor jeg jo bare spørger Philips sødt udenom den der Hvad skal jeg bunde? En genstand? Man ikke en seddel for at suge Philips pæk. Skal jeg bunde det glas der? Jeg kan ikke bunde den. Men altså, hvis hun ikke gider suge pikken, så skal hun jo drikke det der. Jeg kan også bunde en genstand. Jamen, hun kan også bunde en genstand. Men det vil jeg ikke, jeg vælger at bunde det der så. Ja, okay, det er selvfølgelig også en del af den. Jeg bunder chatterne. Så vi vil også gerne have en vurdering af den. Kus. Det er jo, fuck. Udmærket. Stem på podiet. Ja, det er lige godt. Lad os give den første pladsen. Kan vi så ikke lige have den? Ja. En godt. Snes. Jamen det var jo det. Så må jeg jo suge penge en anden gang. Hey, hvilken dag? Er det den 5. Det er den 5. i dag, er det ikke? Jo. Ej, det er simpelthen for tidligt. 1, 2, 3, det var den her før. 4. Og så var der en, der ikke kom på overhovedet. Næsten. Tager det. Nå, men lad os smage på dyret. 5. december. Elgen. Anonym. Det smager ikke meget. Det er sindssygt. Det er lidt ligesom den forrige, synes jeg. Bare sådan lidt smager mindre. Men okay. Jeg føler ikke, at jeg drikker noget. Jeg føler, at jeg trækker vejret dybt. Jeg føler ikke, det er øl. Altså i forhold til det 5,8%. Den her kunne man godt bunde. Det er fordi, vi lige har drukket en 7,8. Men det er sjovt, fordi... Jeg ved ikke... Jeg synes, den skal på podiet. Jeg synes, den er bedre end den anden. Jeg synes, jeg er bedre end den her. Ja. Oh. Men der tænker jeg bare, i forhold til dens procent, men det er selvfølgelig heller ikke sådan, vi skal bedømme det. Nej. Men den er god i forhold til procenten, den der. Ja. Skal vi tage julealgen på 3. Ja, det synes jeg også, det er lidt mere, det passer ind i... Det kan også være, stemningen. Honorable mentions, eller et eller andet. Ja, det burde vi faktisk. Det kan stå ved siden af dig, Kalle. Du er... Du skal lige søge den over. Nej, du er manager of honorable mentions. Den må ikke blive mentioned. Nå. The one we doesn't. Seriøst, jeg har det som billede. Den her. The child we doesn't talk about. Jeg begynder allerede sådan noget. Det snakker vi om. Nå. Var der andet? Det var det. Det var det. Det var 5. december. Ja, så ses vi bare til en ny dag i morgen. Smut. Ja, nu giver jeg faktisk tid til lige at... Nu er der ikke mere at sige. Nu er det vores nye ting.